På kurset Viden om arbejdsmarkedet stiller vi skarpt på de lokale og regionale virksomheds behov for arbejdskraft. Hvad er det for nogle brancher og virksomheder, som vækster? Og hvordan understøtter vi deres vækst bedst muligt? Det gør vi jo på mange forskellige måder, men også ved at vide noget mere om de muligheder, der er på arbejdsmarkedet. Vi kan ikke skabe nogle gode resultater, hvis det ikke er, at vi har en tæt og en meget kvalificeret og professionel kontakt til virksomhederne. Jobcenterets palette af muligheder spænder nok bredere, end de fleste virksomheder tror. Med fokus på, hvordan den enkelte medarbejder holder sig opdateret om status og trends, ønsker vi at understøtte en tilgang til jobbet, som sikrer, at vores medarbejdere altid er med på beatet, og ikke bare får en her nu status fra foråret 2016. Vi har jo to kunder, kan man sige, i jobcenteret. Vi har selvfølgelig A-kassernes medlemmer, som er de ledige borgere. Men vi har jo også virksomhederne. Det er også jobcenterets kunde. Og vi skal prøve at se, om vi kan lave det rigtige match. Noget af det, vi har sat os for her i Aarhus, det er jo at få nogle meget skarpere resultater i forhold til at få ledige job. Vi skal vide noget mere om arbejdsmarkedet, og vi skal i det hele taget være meget mere opmærksom på, at virksomhederne er kunde nummer et. Kan I levere, som jeg sagde til vores vikarbureauer, så go home. For så erstatter jeg vikarbureauerne med jer. Med afsæt i Aarhus Kommunes virksomhedsstrategi, som handler om at opbygge stærkere partnerskaber med virksomhederne, vil vi rangere højere på listen over virksomhedernes foretrukne rekrutteringspartnere. Som professionel virksomhedskonsulent mener vi, at man ud over den basisviden, som kommer med erfaringen, har behov for specifik viden og nøgletal om en virksomhed. Jamen altså, vi har et bredt udsnit af det offentlige Danmark. Alle ambassader i hele verden har adgang til det, I skal se. Men der er bruttofortjeneste resultat før skat. Vi kan se, at de har en positiv egenkapital, den er også vækstet. Der er kommet nyt regnskab, og dem her de er flyttet adresse osv. Og dem her de er gået på numsen og alt det her. Hvis jeg skulle tage én ting ud af arrangementet som noget, jeg synes, der har givet mig rigtig meget med tilbage til mit arbejde, så er det en anden markedsdata. Det, kombineret med en opdateret og fyldestgørende historik for vores fagsystemer, skaber det bedst mulige grundlag for at kunne gøre en forskel for virksomheder og ledige. I arbejder med borgeren herovre på udbudssiden. I ved alt om borgeren, I ved alt om de ledige, og I skal have ført dem herop til virksomheden. Jeg ved en hel masse om, hvordan branche og beskæftigelse ser ud på sådan et makroniveau. Og jeg vil prøve at folde min viden ned på virksomhedsniveau. Og så håber jeg, at vi på en eller anden måde mødes der. I kan også se, at der er forskel på antallet af lønmodtagere, der udgør antallet af fuldtidsstillinger omkring 80%. Og der vil igen være meget stor forskel på de her brancher, som har stor betydning for jer. Vi prøvede hele tiden at sige, at der skal være noget nyt, noget der piger til nysgerrigheden, i hvert fald for en del af dem, der sad i salen. Det er et godt værktøj til at vejlede folk, når de sidder og skal finde ud af, om deres kompetencer kan bruges i bestemte stillinger. For det kan jo være svært, når man sidder og skal for eksempel skrive CV. Hvad kan jeg egentlig? Hvad er det for nogle kompetencer, jeg har? Men det, jeg egentlig oftest kan bruge, synes jeg, det er mange gange det, der kommer lidt ved siden af. Enten fra nogle af mine kolleger eller nogle andre kursusdeltagere. Nu kommer vi til noget, som jeg håber interesserer jer. Det handler om, det er vores verden her, med virksomhedspraktik og løntilskud. Og det store spørgsmål, virker det? Eller er det bare en praktikfabrik og alt det her, vi hører, når vi de her barrierer og fordomme, vi møder i vores arbejde? Det var både oplysende og inspirerende til at kunne se på, hvordan det her arbejdsmarked udvikler sig. Hvordan man kan hive tendenser ud af fortiden, kan man sige. Jeg fik lyst til at gå dybere ind i at se ikke kun de store tendenser, altså at vi ved godt, at der er meget byggeri i gang og sådan noget, men hvad er der af mindre tendenser nedenunder? Jeg synes, at kurset leverede en rigtig god blanding i forhold til både at have noget med, der var meget fagligt tungt, og hvor man lige skulle holde tungen lige i munden, men også at levere noget, hvor man tænkte, det vidste jeg nok egentlig godt i forvejen, men det er meget rart lige at få en reminder på det. Blandt andet havde vi jo noget omkring netværk, og mange af de ting, det ved man jo godt i forvejen. Men det er stadigvæk rart at få en lille reminder på, husk nu lige at bruge det der netværk. I forhold til at besøge virksomheder, der tror jeg, der er behov for, at der sker en professionalisering. Det, jeg ser mest frem til ved sådan en dag, det er selvfølgelig at møde en kollega, både internt i huset, men også fra andre afdelinger, kommuner og A-kasser. Der håber jeg virkelig, at de her kurser kan være med til at give et løft, sådan at man ved, hvad man kommer efter, og man også får ordre med hjem.